Carl Bloch var historiemaler med stort H. Han malede religiøse og historiske motiver i en opsigtsvækkende, realistisk og sanselig stil, der blev varmt modtaget i samtiden. Senere tider har set ham som lidt for kulørt og sentimental. Men ser man nærmere på Bloch, får man øje på en markant og modsætningsfuld kunstner med værker, der på mange måder kræver, at vi går i dybden, og ikke udelukkende koncentrerer os om den umiddelbare, kulørte overflade. Carl Bloch blev født i 1834 og voksede op i et grosserhjem i det indre København. Han ville allerede tidligt i sit liv gerne være kunstner, men mødte modstand i familien, der ønskede en helt anden karriere for ham. Bloch trodsede modstand og fik til sidst lov til at følge undervisningen på Kunstakademiet i København. Den historiefortællende stil, som Blochs lærer Marstrand praktiserede, samt to længere ophold i Rom i 1860'erne, formede og satte skub i Blochs kunstnerkarriere. Han malede monumentale historiemalerier med mytologiske og religiøse motiver. Malerierne blev varmt modtaget i Danmark, hvor man tørstede efter kunst i stor stil. Det dramatiske maleri, Samson hos filistrene, blev udstillet på Charlottenborg i 1863 og blev straks købt af Statens Museum for Kunst. I 1864 fik Bloch bestilling på et stort billede fra kong Georg den 1. af Grækenland. Maleriet skulle hænge på kongeslottet i Athen. Det blev til det gigantiske maleri Prometheus' befrielse, der viste det øjeblik, hvor Prometheus bryder lænkerne efter Herakles har befriet ham fra ørnens tilfangetagelse. Prometheus blev udstillet på Charlottenborg i 1865, og her var det et tilløbsstykke af rang, hvor folk stod i kø helt ud på Kongens Nytorv for at komme til at opleve det. Selvom det var malet på bestilling i en helt anden sammenhæng, fik billedet en stor national betydning, fordi det ramte lige ind i nederlagsfølelsen og ønsket om oprejsning efter slaget ved Dybbøl. Det meget omtalte billede er senere hen på mystisk vis forsvundet, og ingen ved, hvor det befinder sig. I maj 1868 blev Carl Bloch gift med Alma Trepka i Rom, hvor parret havde mødt hinanden og var blevet forlovet. De fik 8 børn sammen, og Alma var ifølge forfatteren Georg Brandes dronningelig, og hun optræder ofte som model i Blochs billeder. Gennem hele sin karriere skabte Bloch folkelivsbilleder parallelt med produktionen af historiemalerier. Det var malerier af fiskerkoner, munke med tandpine og andre typer, og i sine skildringer sørger Bloch for at holde alle vores sanser vågne. Man får fisk og sære grimasser lige i synet, så man ikke bare kan nyde billederne i ro og mag. Og ligesom drengenes chok ved at se hummeren banke på ruden i maleriet Et køkkenbord, synes Bloch at ville fremprovokere bevægelser hos os, der kigger ind. Fra 1865 og 14 år frem beskæftigede Bloch sig med sit hovedværk. Han havde fået en stor bestilling fra brygger J.C. Jacobsen på 23 malerier med motiver fra Jesu liv, som skulle placeres i Christian den 4.'s bedestol i Frederiksborg Slotskirke. Bloch fremhævede selv sine malerier med religiøse motiver som sine vigtigste værker. Også på det personlige plan havde religionen betydning for Carl Bloch, som fandt kunstnergerningen hård og kæmpede med sin melankoli. I et brev til en af sine nære venner skrev Bloch i 1866. Jeg er ofte ked af verden og ville ønske, jeg var død. Men når det så er værst, bliver det ofte allerbedst. Jeg synes da, jeg har så meget at takke Gud for. Og det ville jo også være tåbeligt at fordre, at man skulle være lykkelig i dette liv. Nej, det hører gråvejr til og regn, der plasker. Man skal skylles dygtigt af, før man går ind til Gud. De sidste år af sit liv levede Carl Bloch som en anerkendt kunstner, tilknyttet Kunstakademiet i København som professor og vicedirektør. På verdensudstillingen i Paris i 1878 modtog han medalje for sit værk Christian den anden i fængslet på Sønderborg Slot, og han blev desuden honoreret med optagelse i Æreslegionen. I denne fase af sit liv skabte han en produktion på 78 raderinger, der i sammenligning med malerierne var mere intime, indadvendte og præget af en bemærkelsesværdig overgangsstemning. Carl Bloch døde af kræft i København i 1890.